stop in curiosity. I wanna turn the whole thing upside down. Det var en fantastisk start alle sammen. Mit navn det er Santiago, og jeg kommer altså til at være jeres kvalerdag. Med mig ude på banen, der har jeg de 2 bedste hjælpere i hele trafikskolen. Deres navn er Kasper og Nana. Hvis I skal bruge hjælp, så skal I altså række en hånd virkelig højt op i vejret, sådan her. Og så Nej, må jeg ikke nu? Ikke nu. Okay. Jo, nu.